Er det den, jeg laver intro i? Ja. Okay. Okay, jeg klapper en gang. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag, der står jeg her sammen med Camilla fra Globus. Hej. Og Globus, det er vores internationale projekt i FDF. De har noget, der hedder Grøn Kreds-projektet. Og derfor så tænker vi, at vi skal være en grøn kanal. Så det her, det er første video i en lille serie, hvor vi prøver på at blive en grøn kanal. Og i dag, der skal vi være klimakokke. Så vi har fundet en nepalesisk ret. Jamen, den ret, vi skal lave, det hedder dal bhat, og det er faktisk den nepalesiske nationalret, kan man vel godt kalde det. Dal kender man jo nok, måske sådan linsesuppe, og sådan, så er der ligesom forskellige ting med en masse lækre krydderier og sådan noget blandet sammen. Mens vi laver alt det her mad, så samler vi alt det sådan affald, vi får ved at lave retten sammen, så vi til sidst kan se, hvor meget vi egentlig har af affald fra den her ret. Vi er gået lidt i gang med at snitte, så det vil vi bare gøre noget mere. Og så kan du måske fortælle lidt om din tur til Nepal. Jamen, altså, vi som udvalg har faktisk været afsted to gange. Den første gang var i 2020, lige inden corona faktisk, hvor vi var ude og besøge en masse projekter. Blandt andet var der et projekt om nogle mursten, hvor man ligesom, fordi de er meget ramt af jordskælv, hvor at man så ligesom bygger husene på en anden måde, hvor man ligesom støber dem. På den måde er det sådan meget mere sikkert, lidt ligesom Lego-klodser. Og så var vi igen afsted sidste efterår. Der var vi i et lidt andet område, hvor det også handlede meget om sådan jordskælvssikring. Så sådan temaet for de projekter, vi har været ude ved, er meget sådan klimaforandringer, og hvordan det ligesom faktisk har påvirket de lokale beboere, og hvordan vi så i samarbejde med Folkekirkens Nødhjælp kan sikre, at de får nogle bedre levevilkår. Det lyder mega spændende. Jeg ved ikke, hvordan man griber sådan en her. Skal jeg flække de her af? Ja, det sjove med blomkål er, at der er ikke ret mange, der ved det, men man kan faktisk godt spise bladene også. Nå. Du får smagen. Jeg skal smage den. Skal vi lige skære nogle bidder? Jeg tror, den er meget grov i det. Ja. Skål. Skål. Det er sjovt, det smager bare lidt af hvidkål eller sådan noget. Ja, men det er derfor, det er sjovt, man faktisk ikke så tit spiser det. Skal ikke være uddannet blomkålsmester, tror jeg. Nej. Bladene indenunder ser ret gode ud. Ja, dem her. Ja. Ja, de er virkelig lækre. Dem kunne man faktisk også bruge i en frisk salat, tror jeg. Men der er også noget med, at I har nogle verdensmål, som I går ret meget op i. I Globus. Ja, altså så nogle specielle. Ja, dem kan jeg så ikke lige huske i hovedet. Der er jo 17 verdensmål, men vi har valgt ligesom at fokusere på 3. Der har vi nummer 7 med noget bæredygtig energi, og nummer 10, som er mindre ulighed, og så nummer 14, som er livet i havet. Fordi det er nogle verdensmål, vi synes, der er både vigtige her i Danmark, men også noget, vi ligesom kan fornemme, når vi har været i Nepal, at det også er nogle ting, der ligesom rører sig der. Måske ikke lige så meget livet i havet. Der er ikke så meget hav i Nepal. Men, Hvordan gør vi så herhjemme sådan, altså, i forhold til det internationale projekt? Gør vi nogle ting herhjemme? Sådan? I Globus der har vi meget sådan en rolle om at formidle, hvad det er, men også altså, vi prøver da også at gøre sådan nogle konkrete ting. Altså, vi har for eksempel en aktivitet omkring skrald, hvor man kan samle skrald på stranden for ligesom at hjælpe derude. Ja, og nogle af de aktiviteter, som vi laver for at blive en grøn kanal, det er jo også nogle af dem, som vi har lagt ud. Som for eksempel at være klimakok. De ligger offentligt tilgængeligt på vores hjemmeside, så alle kan gå ind og finde dem. Jeg føler, vi er ved at løbe lidt tør for plads nu. Bare en lille smule. Ej, nu er opskriften ved at smelte. Nå. Jeg kan næsten læse det alligevel. Der var både den her daldel og så sådan en grøntsagskaj. Så det skal jo egentlig i to forskellige gryder noget af det her. Ja, og så skal vi også koge nogle ris, ikke? Jo, men jeg ved ikke, om vi skal have en gryde i gang. Det kunne godt være. Nu kommer der i hvert fald mange green takes. Det er bare sådan et grøntsagsbjerg nu. Jeg er gang med at bygge Nepal i grøntsager. Nepal er jo meget mere aflangt. Jamen det er, fordi jeg er ikke nået så langt endnu. Skal vi hælde noget i den grøde? Ja. Har vi nogle grøder? Nej. Nej. Ingen grøder. Vi finder grøder. Jeg tænker, vi kan lave dal i den her måske, og så har vi ret mange grøntsager i den der. Ja, så det er karry, den store grøde. Ja, så kan vi tage ris i den lille. Ja. Ej, det står jo virkelig dårligt, det her. Jeg prøver lige at kigge, om der er en bål her måske, og jeg prøver også lige at kigge, om der er noget andet, vi kan bruge.
Det er måske lidt spændende nok at stå med noget pap over et bål. Jeg fandt også sådan en rest her. Ja, tror ikke den er, hvis vi ser den, så står gryderne lige. Ja, så skal vi bare have et eller andet ind til at holde den. Skal vi så ikke bare finde noget brænde? Ej, hvor dejligt. Ej, den er fed, den her. Albert, vil du kigge, hvad det næste er, der er sket i den her? Ja. Hvad er det for en? Er det grøntsagskajen? Det er grøntsagskajen, ja. Kom grøntsagerne, undtagen blomkål. Jeg tror, bladene kan vi godt putte i. Så tager vi bare lige de her væk. Jeg græder herovre. Nej. Vi skulle have haft dykkerbriller. Ja, det burde vi. Der er næsten for godt i gang i den herovre. Hvor var min pap gået op? Skal vi have dem her i nu? Yes. Jeg tror, jeg altså bare lader det her på. Nej. Der røg lidt ved siden af. Det ser ud som om, der er masser af mad. Det tror jeg også, der er. Skal der noget væske eller et eller andet i den her? Eller? Ja, tilsæt vand. Jeg lader spørge, når jeg ved, hvad jeg laver. Jeg ved ikke noget. Hvad skulle spinaten i? Den skulle også derned. Nå. Er det nu? Der stod bare grøntsager. Det der forvirrer mig. Det der dal skal altså have lang tid. Ja. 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 Men risene skal vel også, det tager vel også noget tid. Ja. Kan man snyde og så koge dem indenfor? Ja. Vi har altså snydt lidt hjemmefra med dem her. Vores dal er færdig. Vores grøntsagskar er færdig. Vores ris er færdig. Yes. Så nu skal vi have anrettet. Det skal vi nemlig. Og der fortalte du mig noget sjovt. Ja, fordi ofte så får man det egentlig på sådan et fad her, når man spiser dal bat. Så har man ligesom risene, dem skal vi have her i midten, og så har man sådan små skåle rundt om med sovsen. Så nu synes jeg, vi skal se, om vi kan gøre det lidt flot. Ja. Og spille lidt. Ja, ja, men det skal til. Det må vi bare bruge til at bygge en anden af. Ja. Skal jeg prøve at se, om jeg kan fylde noget af det her op i de her kopper? Det gik da sådan ok. Så skal de bare stå her, eller hvad? Ja, så rundt om. Nu er der lige sådan en dejlig kant på de her fade. Det er måske heller ikke helt normalt, at man bruger porcelænskop. Nej. Nu putter jeg også noget grønt på. Det har jeg lært, man skal. Ja. Det bliver jo godt, det her. Det bliver mega godt. Vi har fået lidt grøntsagskarri og noget ris på skeen. Skal vi prøve? Ja. Se om du kan lide det. Det smager virkelig godt. Det er virkelig lækkert. Ja. Også med lidt bålsmag oveni. Det kan altså noget. Stærkt. Lidt. Jeg ville have sagt nej. Skal vi også smage den røde? Ja. Yes. Lad os prøve. Og lidt ris. Den er lidt mindre stærk. Men det er virkelig lækkert. Man kan jo også putte mere chili i den. Hvis du har fået den i Nepal, der vil jeg garantere dig for, at den var meget mere stærk. Ja. Jeg tror, jeg er god til at lave nepalesisk mad herhjemme, så jeg kan bestemme, hvor meget chili der skal til. Men jeg vil nok få en anden chili-tolerance, hvis jeg tog der ned. Det gør man faktisk. Ja. Man kan godt opbygge sin chili-tolerance. Det var egentlig alt, vi havde. Vi har fået lavet en god nepalesisk ret. Dalbat. Og vi er lidt tættere på at blive en grøn kanal nu. Og tak til dig, fordi du ville hjælpe os. Jamen, det var en fornøjelse. Vi fik også samlet lidt skrald. Det her, det var det skrald, vi havde. Vi har prøvet at bruge så meget, som vi kunne af grøntsagerne og sådan, men der er jo altid lidt. Og det skal vi også bruge i en anden video, som også fører os et skridt tættere på at blive en grøn kanal. Lige her til sidst, så kan I trykke her for at se 10 facts om Globus. Hej!